Hun er ikke så teknisk, vores hovedperson, så sønnen hjælper hende med at lave en playliste med hård techno. Ja. Og hvad tror du, hun bruger det her til? Er det til, når hun gør rent, eller når hun træner? Jeg tænker, det er, når hun træner. Ja, hvorfor? Jamen, jeg tænker, når hun gør rent, så vil hun gerne fordybe sig lidt i det, og gå rundt og summe lidt over nogle ting, og så videre. Ja. Men når hun træner, så er der ikke overskud til at tænke, så har hun brug for det der beat til at holde hende kørende. Jeg kan vise dig det, fordi 3 gange om ugen, Ja, så okay, der håber jeg ikke, hun gør rent. der gør hun rent. Ej, der løber hun ned i det lokale træningscenter. Ja. Og så træner hun sammen med hende her. Hold nu op. Jeg hedder Anne-Marie Dyr og er personlig træner. Jeg er veninde med aftens hovedperson, som jeg styrketræner med 2-3 gange om ugen. Kendetegnet ved aftens hovedperson er, at hun er et udpræget konkurrencemenneske, og hun kæmper til det sidste, når vi træner sammen. Aftens hovedperson er ligeledes yderst kreativ, hvilket viser sig ved, at hun ofte sætter sit eget præg på de klassiske øvelser. Udover det, så laver vi mange armstræk. Så nu er mit spørgsmål, hvor mange armstræk tror du, at hovedpersonen kan lave? Damn. Ja, hvor mange kan du lave? Vildt mange. Jeg tror, jeg kan lave flere hundrede. Ja, det tror jeg så ikke, jeg kan. Hvor mange kan du lave? Pas. Det har jeg simpelthen ikke udfordret min krop til. Hvad tror du, vores hovedperson kan? Jeg tror faktisk godt, hun kunne være mega sej og komme helt op på 50. Så tænker jeg, hun laver 50 armstræk. Like this, uden at syre til. Vi får svaret her. Nu skal du se. Aftens hovedperson kan lave 10 armstræk i rigtig fin stil. Okay. Det kan jeg også. Ja, bevis det. Nej. Nå, det er jo nemt nok at sige. Så bliver det ikke feel good tv. På min indre skærm, der har jeg sådan de sidste sådan stykke tid haft sådan lidt et billede af sådan en kvinde som Henriette Sobel. Ja. Som jo også er en fantastisk flot form. Ja. Men 10 af den der slags er jo også imponerende, ikke? Lad os se, om vi fastholder det, eller du får andre billeder, for vi skal videre nu. Anne, kom med.